I Uganda der samarbejder vi med en organisation, der hedder Jeep Folkecenter, som sørger for, at lammerne de kommer ud til landsbysamfundene. Jeep Folkecenter er en græsrodsorganisation i Uganda, men vi kan lade Jeeps direktør Ruth Kiwanuka præsentere organisationen. This is a permanent home for joint energy and environment projects in short Jeep. And this is a folk center right located not far from Kampala, 11 kilometers from Kampala. This organization was started in 1983 by Ugandans who had already heard about the drought in Ethiopia, which country is not very far from Uganda. And the drought was caused by environmental degradation. So the founder members about proper management of natural resources. This stove, different from the mud stove. Blandt Jeep Folkecenters mange aktiviteter er arbejdet for at udbrede komfurer, der bruger mindre brænde end det traditionelle komfur, så der derved bliver sparet på brænde og træ i husholdningerne. Jeep underviser i afgrøder og hvordan man dyrker jorden, så den ikke bliver udpint. Og Jeep arbejder aktivt på at udbrede solenergi i Uganda. Solen skinner meget og kan give gratis strøm, der ikke belaster miljøet. Derudover så har vi også oprettet en konto, der kun går til det her projekt, og som ikke har noget med vores eget regnskab at gøre. Og der går alle pengene ind på, og det er der, vi sørger for, at lammerne bliver betalt, og at de får de penge, de skal bruge til at distribuere lammerne.